det bruger vi ikke. Det er også det, jeg mener. Vi skal lige spørge september. Så er der jo så frit valg, om man skal have sig en spanioler, eller man skal have sig en... Jamen, Michael er med, han skal vel have en Morgan. Ja, det... Det er altså en fin spand, I har der. Er det den, I laver bummelum i? Jeg skal bare lige vide det. Det kan du faktisk lukke på bag. Jeg skynder sig på at fortælle den lort. Jamen, der er sprit i, så det dræber jo alle bakterier. Godmorgen. Godmorgen. Skål. Sig godmorgen. Er det køben til morgenmad? Sådan, ja. Färd till 5 under förmiddagen. I eftermiddag sydost 4 till 7. Och i övrigt ser ni hur det ser ut. Janan är på väg upp med tavlan och brickorna som vi kommer att hänga upp dem här utanför. Så vi tar dem. Ikväll när ni kommer i land kommer tavlan att hänga bort hos Ljunggren. Och jag vill se brickorna på spiken klockan 18. Inte senare i tävlingen klockan 7. Kallar ut starten på VUF, kanal 72. Och... Det er det eneste, jeg forstår, altså Michael, ikke? Det der kamera, det hænger mig rundt hele dagen. Det er selvfølgelig ikke få noget sjovt. Så er gradet sat. Det tog lidt tid. Vi var kommet lidt sent ud af starthullerne. Der var kø ved indskrivningsbordet, så der er gået lidt tid. Vejret er super. Og stort set alle sammen, de ligger her ved 44, eller også er de gået lidt længere nordpå og kan se, jeg ved ikke om man kan se dem derinde. Kan man måske. Og vi har så lagt os en del længere ude og lidt for os selv. Men sådan er vi. Nu håber vi snart, at vi kan filme en lille fisk til jer. Og første gang på Limaen med rigtige hjul. Så fik vi første laks. Sådan det efter 10 minutters fiskeri. Så sker der lidt lige på rejsen mod Danmark nu. Så der går ikke så længe før vi kommer. Det er den største torsk. Nej, det er det ikke. Den er taget på dipsy, så jeg tror ikke, det er torsk. Men den mærkes altså ikke særlig stor. Nu får vi at se. Det kan være, den bare følger med. Så fik Michael dagens første fisk. Den får havørder. Det er sådan, den er kroget, så den bliver nødt til at komme i kassen. Den bløder. Og en flot fisk. Den er kraftigt med flot i farverne her. Taget på Apex. Sølvfarvet 625. Den er oppe. Nå ja, så er det Martin, der fik hug. Jeg har lige haft et hug også. Klokken slog 11.30. Så huggede den midterste stang over på min rækker med en fisk, der målte, hvad var det? 58 eller sådan noget? Ja. Og nu er Martins dipsy gik, og den sprang af så derude. Så 11.30 er hugperioden, der starter det. Nu skal I se en gang, nu går der ikke så lang tid, så kan vi forhåbentlig filme en stor, flot, blank fisk. Og man er altså bange på den der torsk. Der kom lige hug på her. På Martins nederste stang. Det er sgu nok en torsk, der. Ja, men det var det, jeg sagde fra starten af. Vi skal kun fange torsk i dag. Vi skulle lave det op til en buletur. Ja. Hvor dybt fiskede du i? 94. Det var ikke engang specielt dybt, jo.
men jeg vidste jo, at den Torsten stod. Trækker lidt for meget til siden til at være Torsten. Må der ikke den have været oppe i overfladen, hvis det havde været en af dem, som vi går efter? Jo, det tror jeg, du har ret. Men hvad? Det er fisk. Det er mere end jeg har mærket resten af den. Det er jo Michael, der fanger fisken her ombord. Hold da op. Du har da lige havde der lige en lille fin laks før, dem der godt nok ikke var stor nok. Det var da ikke mig. Det var i min side. Jo. Men vi er jo et team. Ja. Og du er skipper. Du har hatten på. Det er det. Det er Lindas hat, du har lånt. Det er Lindas hat, jeg har lånt. Det er første gang, jeg får lov til at være skipper her ombord. Og der mangler kun 70 stod på torsk. Så vi knarren bare, der er ingen grund til at knarre på, når det kun er en torsk. Sidst Michael sagde, at det var en hornfisk, der var det altså en laks. Ja. Man kan jo have lov at håbe. Ja. Kommer den der? Nej. Det er en lidt mindre en. Oj! Nej, det gør du ikke, det der, ven. Dumme svin. Jeg tror desværre lige, den mangler et par centimeter. Jeg tror, det var meget godt. Ja. Den må også en tur ud og hente sin storesøster. Ja. Hvor meget var den? Den var 54. Ja. Kan du have et billede af lige? Du glemte lige at møste den. Så kan du møste skældene. Den er dejlig. Ja, men så er der jo fisk. Det er der. Så skal vi bare have de store. Storesøster. Storesøster og storebror. Hvad så, Michael? Hvordan går det? Vi har haft 4-5 fisk op og vende, men de er jo kraftedeme ikke større end en fod. Så desværre ikke noget sjovt at fortælle nu. Det er alligevel ikke ret stort. Nej, de er heller ikke særlig store, de fisk, vi hiver ind. Men 3 mistede fisk, og et stort lakseskæld, og 2 fisk i båden, 2 laks i båden, og en ørred. Det er vel okay. Det eneste, vi mangler, det er størrelse. Ja, vi skal lige have en, som vi skal bruge vægten til at veje på, ikke? I stedet for alt det der sådan med at måle, hvor lange de er. Men vi har en aftale om, at inden dagen den er slut, så har vi en 15 plusser i båden. Det er godt. Og det den bliver taget på den der sammen der. Det er der ingen tvivl om. Den nederste er Michaels side. Ja, den kører også med den specialfarvede skive der. Den skal give. Ja. Så der er ikke andet at gøre end at håbe. Ikke? Hvad laver Torsten helt deroppe? Ja, det må du nok se. Tak for et år. Jeg vil herovre fra. Jamen, selv tak. Jeg vil herovre fra. Det er en rikketorsk. Er det det? Ja, det er lige til hendes madpakke. Ja, for fanden da. Hold da op.
store fisk, vi fanger her i Østersøen. Ja. Det er helt vildt. Det er en fin torsk. Så vil jeg komme der mad på bordet alligevel. Og den er slut. Åh, der er sindssygt, så kastede den lige op. Hvad er det, den har inde i maven, eller inde i munden? Det er mine fingre. Nå, ja. Hej. Så fører Martin sig frem igen, der. Han er kraftedeme ikke engang færdig med at sætte stænger, så går den anden stang, han har her. Og den her gang, der er det altså ikke en torsk. Det vi er ret enige om. Vi kan godt nok ikke se den endnu, men det var på sideplaneren, så hvis det er en torsk, så er den altså lidt langt væk hjemmefra. Nu finder den pæst med. Ja, flink fisk. Er den så stor, så vi skal have nettet frem? Det tror jeg. Hold da op. Det er også første gang i dag. Jeg svarer på dem, fordi den svømmer meget med. Ja, den største håndfisk, jeg har fanget længe. Nu skal den meget gerne komme op dernede lige om et øjeblik. Kunne se det hele, ja. Ja. Hvor er den? 3 kilo? Ja. Skal jeg lige tage i nettet? Nej, det er nok ikke. Den sidder så godt. Og det var på den lille grizzly-salar. Det var det nemlig. Og er det heldigt, så den havre? Det er det ikke den laks. Det er den havre. Nej, det er sgu en laks. Så kom vi sgu med i konkurrence, du. Ja, så er det godt, ikke? Løb, min ven. Vi er bare ikke enige. Au, nu er mine fingre. Hvad er det, en 2,5? Ja, det er sådan noget i den stil. Skal vi prøve? Det hedder 3 direkte. Jo, 2,94 eller sådan noget, den stil. Ja. Så den hedder 3. Den holder i hvert fald. Så det er sgu flot. Første laks i båden, som har holdt målet. Så dem tager vi lige lidt flere af næste gang. Den hedder den 15. Det kan du tro, du. Og den er taget på sideplaner. Lidt atypisk. Alle de andre, de bliver taget i dybden. Det er den her. Ja, det er den hugger på. Og den der. Og den tager 2 på en gang. Og hvad for en til du? Den der. Den tager 2 på en gang. Den der er blevet dømt ude. Salaren. Salaren er blevet dømt ude. Den har du lige fået på. Ja. Men så er der ikke flere, der gider at yde det. Og så har de lært det. Men flot vejr har vi i hvert fald, jeg simpelthen se igen. Efter det lige har blæst op i et par timer, så er det begyndt at være rimelig igen. Nu taler de om dobbelthug igen, så vi overvejer, at Michael han skal finde lige præcis hvor det er. Og så sejler vi også derovre på en dobbelthug. Godkendt på 58 cm, det er altså ikke den vi er ude efter der. Der må jeg blank erkende, at vi går altså efter nummeret større. Ja, 15 plus. Nej, i hvert fald 59-60 cm.
Jamen, den har vi faktisk fået. Den ligger nede i kassen. Nu råder Michael igen på min båd. Så sig mig en gang på fanden. Så jeg kan ikke engang vise det. Der er ikke en godkendt på 58 cm. Nej, en der er godkendt, og en på 58. Okay, ja. Som jeg altid siger, Michael er meget sød. Han er bare ikke særlig klog. Så har jeg jo heldigvis udseendet med mig. Som man kan se, så er vejret blevet helt kanon igen her. Sådan solskin og 4 sekundmeter. Lækkert, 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 lækkert. Og laksefladet, det bliver hejst. Hvorfor? Der er en lille fisk der. Ja. Og så har vi taget en rikketors med hjem, og så en bedre øje, som vi desværre tog livet af i morges. Sådan. Ja, du har lovet en fisk på 15 kilo, og der er 2 timer tilbage. Ja, men jeg har sagt det samme halv time før til. Og hvad er det med dem, som der ikke holder, hvad de lover? Hvad skal vi ikke have dem? Jeg vil ikke blandes ind i det der, det kan jeg godt fortælle dig. Hvad kan jeg nu? Ja, jeg drikker jo ikke øl, så... Nej, det er det. Du vil dem ned. Ja, det er godt at stå. Indtil vi fik spillet sejlplænderne af. Altså, den er taget på sejlplænder. Vi har faktisk fået mange fisk på sejlplænder og fisk. Det er lidt. Vi har slet ikke fisket højt i dag. Det gjorde vi i går med planerbordet, og det var bare... Jeg tror, det blæser ikke så meget, Nej. Nej. Det står mere stille. Ja. Hvad der? Det står altid stille. Der var lige en torøl. Michael. Nu er vi ude på... Kender du den, der hedder Freddy? En plads, der hedder Freddy? Nej. Og der er der taget den der? Begge to. Der er kraftedme flot, den der. 13,7. 61. Og hvad hedder teamet? Team Nauta. Nauta. Det er en flot laks. Og den loks. Den ser god ud. Den er bedre. 13,8. Har du mere? Det er bedre, du lægger hovedet op i skottet, og så klemmer rumpen sammen. Den er god nok. Laks. 2,25. Med 216,5 point. Start nummer 9. Allan Nielsen. Team Chef. Nej, jävla granne. Nej, grannen. Och på 9:e plats med 221 poäng. Sen har vi en andra pristagare. 281,5 poäng. Team nummer 59. Bluebird. Mycket bra, mycket bra, mycket bra. Och sen har vi
en båt som faktiskt lyckades komma över 300 poäng. 304 poäng. Startnummer 81. Yes! Rapid. Sen har vi pris för största öring. En öring som vägde 5,2 kilo. Den är fångad av Gerd Hallin. Hallin. Sen har jag en lapp till. Och vi får Gud hoppas att detta är rätt. Landskampen ska avgöras. Och i år var det igen. Den ena nationen hade 1196 poäng. 1196 poäng på de 5 bästa tiderna. Och den andra nationen hade 1284,5 poäng. Var vill ni att den ska stanna på? Den hamnar i Sverige. Kan vi få upp till Rapid? Jag får äran att förvara bubblan till nästa år. Så er klokken 2 om natten, og Rasmus og Simon er gået i gang med kopgrillen. Jeg ved ikke, hvad det er, de er ved at riste ned i den der, men det ser i hvert fald ikke sundt ud. Hurtigt rygtet, hva'? Det går hurtigt rygtet. Med timepladsen. Ja, slår på det. Ja, 6 mand. Må vi det? Ja. Så er det for mange.